Velkommen til endnu en episode af Algorajs Arnstedt podcast. Vi har i dag besøg af Emil og Gabriel fra både Advisor og PayPilot. I kan lige få lov til at give jer selv en lille introduktion, men inden vi starter podcastet, så kommer det her til at handle om, hvordan man kan spare penge på sin betalingsløsning. Og helt konkret, hvordan man kan spare op mod 40+% om året på sin betalingsløsning, som enten butiksejer eller webshop-ejer. Og det er det, vi kommer til at dykke ned i dag. Så det bliver super spændende. Jeg er Mark Tom, Algorajs stifter, som er et online marketingbureau, og vi har Christian Arnstedt med, som mange kender fra blandt andet Løvens Hule, og alle de virksomheder, du er involveret i dag. Ja, så har jeg været så heldig, at for et par år siden har fået lov at investere i Mark. Ja. Eller i Algoraj i hvert fald. Det har vi været glade for, jo. Ja. Så det kan vi ikke komme udenom. Så. Men det er mega fedt. Jeg synes, den her snak er super relevant. Jeg har mange selskaber, hvor vi faktisk bliver overrasket over, især hvis man handler med udlandet, hvor meget man ender med at give for sin betalingsindløsning. Og har også set i flere af vores selskaber, der har rent faktisk gjort en forskel at forholde sig til det. Så har set rigtig meget frem til den snak, vi skal have i dag. Det er spændende. Der er mange vinkler. Vi vil i hvert fald gøre, hvad vi kan for at dække den. Kan I ikke lige give en introduktion til, hvem I er, og hvorfor man skal lytte til jer, når det kommer til omkring betalingsløsninger, og måske give et eksempel eller to, I stødt på, hvor jeg tænkte, hold da op? Jo, det kan du tro. Jeg kan jo starte. Jeg hedder Gabriel, og jeg har jo egentlig arbejdet med betalingsløsninger i mit 7. år efterhånden, så det har været en del år. Og vi startede jo egentlig i Nets, hvor vi var med til at starte deres salgsafdeling op. Og jeg tror, når man kommer fra telebranchen, som vi gjorde, som var et meget buldret marked med konkurrence, og kommer ind i betalingsbranchen, som på det tidspunkt ikke havde særlig meget konkurrence. Dengang der var det jo primært Nets. Og så oplever hele den her florering af nye udbydere, og den her ugennemsigtighed, der hurtigt kommer. Det var lidt også, hvad kan man sige, stjerneskud til Advisor, hvor Emilio i virkeligheden kom til mig og sagde, jamen, kan vi ikke prøve at lave noget transparens i den her branche, fordi der er jo vitterligt ikke nogen mennesker, der ved særlig meget om, hvad der foregår. Nej. Det er i hvert fald fra sælgersynspunkt, så sidder man jo glad for at ind i net og være med til at starte salgsafdelingen op, men sidder og bliver ved med at tryne de her kunder en løsning, som i virkeligheden ikke matcher dem, samtidig til en alt for høj pris kontra hvad markedet egentlig kan tilbyde. Og det var egentlig startskuddet på Advisor, hvor vi første år forhandlede de her 1800 betalingsløsninger og gennemsnitligt kunne spare erhvervsdrivende for 40%. Men i den mellemtid, der finder I gennemsnitligt 40%. Vi har nogle det er jo meget. Vi har nogle, altså vi kan tage en af vores faktisk rigtig, rigtig tidlige kunder, som har fulgt os fra start af, Bambuni, som er en kæmpestor webshop i dag, nok den største i Danmark, hvad angår bambussalg, som vi har sparet et millionbeløb for at starte med at tage dem fra en helt standardpris til en lavere pris til i dag, og en af, de priser udtaler vi os ikke om, men til en at have de helt altså faktisk billigere end Dankort-aftalen. Og det er jo også en butik, som virkelig har vækstet. Og det er nogle af de her ting, som vi kigger ned i dag, som er fordelen ved, at Gabriel i sin tid også kommer op i product og kommer endnu tættere på, hvad er egentlig kosten hos udbyderne, hvad er kosten på de forskellige kort, og hvor vigtigt det er at komme ind og dække, hvad er det egentlig for nogle kunder, du har, og hvad er den essensen af den rigtige betalingsløsning til din webshop. Når vi snakker betalingsløsninger, kan vi så bare helt kort, hvad er en betalingsløsning? Jamen det tænker jeg på at svare på. Ja, altså man kan sige meget forsimplet, så er det jo bindeledet mellem forbrugeren og den erhvervsdrivende. Så man kan sige, for at du kan modtage penge, så skal du have en betalingsløsning. Ja. Og det foregår jo på kortholderniveau, hvor du har en indløser, der skal clear pengene, og så har du ofte for en webshop en betalingsgateway, som er der, hvor du sikkert skal kunne indtaste dine kortoplysninger. Ja. Så det er jo virkelig en ryggraden af din forretning. Så du har en betalingsgateway og en betalingsindløser, og det er to forskellige ting. Betalingsgateway kan for eksempel være sådan noget som, lad os sige, uden at skulle pushe alt muligt, så kan det være sådan noget som QuickPay og Pen2Pay og sådan noget. Ja, præcis. Det er jo nogle af de rigtig populære, især i det danske marked, ikke? QuickPay, Pen2Pay, Billwork. Det er jo et klassisk eksempel på en betalingsgateway. Og så har du selve kortindløseren, som er dem, der siger, jamen, jeg vil gerne tage imod Dankort, det er Nets, Visa Mastercard, der har du Clearhouse, Worldline, Nets, og så videre, ikke? Og som webshop-ejer, lad os sige, at jeg starter en webshop i morgen. Jeg starter en Shopify-store, finder en betalingsgateway. Skal jeg også finde en betalingsindløser, eller bliver den bare automatisk opstillet? Det er jo så der, hvor det kan være afhængigt af den udbyder, du har.
Fordi der er jo nogle udbydere, der både er gateway og indløser. Ja. Og så er der nogle udbydere, der kun er enten det ene eller det andet. Så det er også derfor, at det kan blive meget komplekst i virkeligheden. Ja. Fordi hvad for nogle muligheder har du hos de forskellige udbydere? Og hvordan kan du mixe det på kryds og tværs? Der er jo også nogle begrænsninger, når du bruger en indløser sammen med en gateway, i modsætning til, hvis du bruger en indløser med en anden gateway. Ja. Og det er jo hele det mix, der i virkeligheden er meget komplekst at forstå. Jamen, en ting er at spare en masse penge på sin betalingsløsning, men en anden ting er også at have den rigtige. Det må du vide noget om, når du sidder og snakker når du har med større udlandske, eller med webshops, der handler med udlandske kunder. Essensen er de rigtige tredjepartsløsninger. Selvfølgelig også essensen er... Altså, vi har kunnet se, at nogle af de udenlandske transaktioner, inden vi begyndte at forhandle det, var skræmmende dyre. Altså, jeg tror, vi havde en periode, hvor vi fik rigtig mange transaktioner fra Japan. Og det kom sådan lidt pludseligt, at vi havde mange transaktioner derfra. Og så kunne vi bare se, at vores betalingsfees i gennemsnit for virksomheden, de eksploderede. Og så sad vi og kiggede på, hvad var det? Okay, det var så vores betalinger i Japan. Og de kostede sådan noget 4% af transaktionen, eller sådan noget, når vi havde valutaskæring og det ene eller andet med, ikke? 4%. Altså, det er jo sådan, det skal have sådan en helt separat post i dit budget, ikke? Ja, præcis. Men det er jo også et rigtig godt eksempel, og det er jo de der ekstra gebyrer, ikke? Fordi en ting er jo indløsningsprisen, men som du selv nævner, så er der også valutakurserne, der lige pludselig skal oveni, og ja, og der blev vi bare ramt af en super hård valutaskæring på det. Men det er faktisk lige præcis det, der essensen er at vælge den rigtige betalingsløsning. Vi har en god case, desværre ikke vores kunde i dag, så vi nævner den ikke per navn, men de lavede faktisk villaer ud. Altså, de lavede villaer ud online. Og det var faktisk til firmaer, hvor det blandt andet var virksomheder, der rejste til Danmark og sikrede, at deres medarbejdere havde et godt sted at bo, da de skulle arbejde. Og det var simpelthen i at vælge den rigtige løsning, der kunne tilføje en lille feature, der gjorde, at de sparede 500.000 kroner om året. Og det er essensen af, og en ting er at vide, hvad er den rigtige betalingsløsning, men samtidig også snakke med sådan nogle som os, som egentlig er uvildige og går på jeres vejen ud, og faktisk går ud og tager tævne og bruger vores viden til at få banket de her gebyrer ned. Så man siger, en ting er, at vi er gode til at forhandle løsninger, men en anden ting er, at vi også har taget det til næste niveau nu. Fordi vores første år, der forhandler vi jo for de her 1800 erhvervsdrivende, og vi er jo super glade, og det er vores kunder sådan set også. Men en ting er at spare 40%, men når man så begynder at kigge ned i dataen omkring de her betalingsudbydere, hvor stærke det egentlig er, hvor godt de egentlig kobler det op med dit CMS-system, hvor godt er din gateway koblet op med indløseren, jamen så kan det være lige meget. Og det er derfor, vi har bygget PayPilot, som du også startede lidt med at sige, det er lidt advisorer, og så er der PayPilot, hvor vi egentlig kan gå ind og gøre markedet 100% transparent. En ting er at transparensere dine priser med ekstra omkostninger. Hvis vi bare kigger på Nets, så har Nets alene 31 ekstra gebyrer ud over din indløsningspris, som du også bliver ramt af. Men vi kan faktisk gå ind og kigge på, hvor dygtige er Nets egentlig til at tage imod betaling. Og det her, det bliver interessant. Og det her, det bliver rigtig, rigtig interessant. Og det er jo det næste step, vi ligesom har taget ind, fordi en ting er at spare 40%. Det er lidt lige meget, hvis man får 10% flere fejl. Og det er det, vi er ved at bygge op nu. Vi kommer som de eneste ud i markedet, men faktisk at kunne lave et totalt betalingstjek af ens løsning, hvor vi faktisk via alle vores kunder kan sikre, at du ved præcis, hvor dygtige udbyderne er for hver sin del, hvis man kan sige det sådan. Så en ting er, at selvfølgelig skal vi stadig spare penge. Det er utroligt irriterende, hvis man ser det fra et fysisk punkt, og der er en, der står nede ved kassen, lige tager 10 øre hver gang, at der er nogen, der skal betale for noget. Men det er også essensen af den rigtige betalingsløsning, så du kan konvertere de kunder, der kommer ind i butikken. Ikke? Man har også kunne se, at det har været måske et marked, hvor der har været behov for konkurrence, fordi bare her i Danmark lige nu, der har vi jo en ny stjerne på himlen, så at sige, i FlatPay, som virkelig tager markedsandel i hele Europa. Ja. Og når jeg taler med Sander, som har lavet det, som jeg kender det til, det er fordi, at vi er jo et rigtig godt produkt, og vi er bare til en anden pris, end det, man har fået tidligere. Ikke? Så der er nok også siddet nogen, der har tjent nogle fuldfede marginer, fordi der er simpelthen ikke nok, der får forhandlet på det her. Helt bestemt. Og... Det ligger lidt som sådan en skjult omkostning i ens forretning. Ja, altså man kan jo sige, at de har været gode til FlatPay, det er jo at gøre det nemt at forstå, hvad de får, ikke? Ja. Og altså man kan sige, det er jo en af de ting, der gør markedet utroligt spændende, som jeg også siger, der kommer flere og flere udbydere. Det er jo super godt for konkurrencen, også for priserne. Men det er også det, man skal være vågen med. Fordi at, hvad kan de her udbydere? Hvad er det for nogle udbydere bag, hvad de bruger? Og hvor god er konverteringen så for de her udbydere? Hvor godt passer det ind på det danske marked, hvis du er en dansk webshop? Og så videre. Der er nogle klare reguleringer for, hvad man skal overholde. Men essensen er, at der er stor forskel på at være udlandsk udbyder, og komme ind på det danske marked og skulle for eksempel håndtere mobile pay-transaktioner. Det er helt essentielt.
Og det er jo det er væsentligt nemmere at vise i tal, men vi har flere kunder, som har brugt udenlandske udbydere på et dansk marked, som opdager langt flere fejl, end det ville gøre, hvis de har en dansk udbyder, som har håndteret MobilePay for eksempel i rigtig, rigtig lang tid. Det vi ser lige nu, det er over 75% af alle webshops salg, det kommer igennem MobilePay, så det er en helt essentiel integration, ikke? Og en tredjepartsløsning. Så betalingsmarkedet i kroner og øre, det skal vi altid snakke om. Der er en grund til, at de tager de her procenter, det er, fordi der skal være noget sikkerhed omkring de her ting. Mm-hmm. De lægger også pengene ud. Det er et kæmpe ansvar at have. Det er ikke det, vi skal bruge os over, det skal vi nærmere være glade for. Men der er en dybde til, som er virkelig, virkelig vigtigt at få sat på agendaen, og det er det, vi kommer for at skabe et 100% transparent marked. Det skal ikke kun være nemt at læse priser, men du skal også vide, hvad du får. Og hvis vi tager og siger, for ligesom at man kan forstå, om man ligger fornuftigt på sine betalinger. Ja. Hvis vi siger danske transaktioner, hvad oplever I typisk, at folk betaler, og ned omkring hvilket niveau kan I typisk flytte folk til? Puha. Det er jo en svær størrelse, og det er jo lidt det der med... Men det er grove træskolængder. Hvis man har en dansk webshop, der sælger for 50 millioner til et eller andet, hvad betaler folk typisk, når I kommer ud til dem? Hvad kan I flytte dem til? Altså, der vil de ligge mellem 0,7 til 1% i gebyr. Er du oppe i den omsætningsstørrelse, så vil du typisk have kigget på det på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, der hvor vi ofte ser, at man slet ikke har set på sin løsning, det er op til omkring 20 millioner i omsætning. Når du ligesom krydser den grænse, så plejer du at have kigget ind i det på et eller andet tidspunkt. Så hvor starter man? Hvor starter man henne på danske betalinger? Hvis man er en lille webshop, så vil du hvad koster det så? Jamen, så vil du typisk starte på omkring et sted mellem 1 til 1,5%. Og hvor kan man ligesom best practice, hvor kan man ende, når I har forhandlet for en? Vi er nok altid under 1% som standard. Det er også langt under? Det kan vi godt komme ned. Det kommer an på, hvilken webshop det er, og hvordan horisonten er, og alle de her ting. Ja. Hvad er det for nogle transaktioner? Det er jo, der er jo forskellige omkostninger for, hvilke transaktioner du har som webshop. Større omkostninger er færre omkostninger for udbyderen. Lavere gennemsnitskøb, så har du faktisk højere omkostning for udbyderne. Det er på baggrund af den processor. Nu skal nok være med at gøre det for teknisk, men der ligger en processor bagefter, der godkender alle de her køb, og de har en kost til indløseren. Så vi skal ikke gøre det for teknisk, det ved jeg. Jeg tror faktisk ikke, det er for teknisk til lytteren her. Det tror jeg er okay. Det er folk, der rent faktisk indirekte på en eller anden måde driver en virksomhed og arbejder med det her, så I skal bare fyre den af. Og hvad så, hvis jeg ser på udenlandske transaktioner? Nu fortalte jeg om mit skrækeksempel, da vi fandt ud af i Japan, inden vi forhandlede det, at vi betalte 4%. Men når man ser på udenlandske omkostninger, hvad oplever I generelt, at det koster både Europa, og måske også endnu mere uden for Europa, og hvor skal man hen, hvis man skal ligge godt? Så man kan sige, det der er jo sjovt med især, når vi snakker oversøiske kort som Japan og USA, og altså alt det, der ligger uden for Europa, det er jo, at man kan sige, generelt set har vi jo altid de her interchange kostpriser i spil. Det er jo de charts, som Visa, Mastercard, JCB, UnionPay charger indløseren, og de er generelt højere, når vi snakker non-EU. Så når man er i det space, så vil du automatisk have en hel del dyrere kort, end hvad du har i Danmark og i EU. Det der er sjovt, det er, der er rigtig mange indløsere, som har højere charges i EU, selvom deres kost egentlig er stort set 1-til-1, som på danske kort. Så de har en ret høj ekstra profit på europæiske kort kontra danske kort, fordi de ligesom presser prisen opad. Man kan sige, på oversøiske kort tjener indløserne generelt set ikke altid lige meget. Og det er, fordi kostpriserne er et helt andet spektrum. De er meget højere for dem at købe ind på hos indløserne. Så tilbage til, når nu jeg skal rundt og tale med alle mine forretninger, om vi betaler for meget for betalinger. Ja. Hvor skal jeg forvente, at de før forhandling ligger, og hvor, hvis jeg sender Emil og Gabriel ud med saven for dem, hvor skal de så forvente at ende bagefter? Altså, vi kommer jo aldrig med en forventningsafstemning inden. Det gør vi ikke, for det er vidt forskelligt, hvor vi ender hen, og det er også forskelligt fra tider til tider, og det kommer helt an på, hvad man også sælger. Det kan også nogle gange så ender det også med... Lad os sige, det er virksomheder, der har en gennemsnitsordreværdi på 1000 for at give et eller andet arbejde. Hvis du ligger der, og hvis du har mange non-EU-kort,
så vil det generelt set være mest ideelt for dig at køre med det, der hedder en EC++ pricing. Det er også lidt det der med, hvordan er det indløserne pricer. En EC++ pricing, helt basalt set, det er egentlig bare, at du får en margin hos indløseren, som bliver lagt oven i kostprisen. Og det bliver så lagt generelt på de kostpriser, du har. Og det sikrer egentlig mod, at indløseren ikke går ind og charger de her udenlandske kort op på en højere rate, men at du egentlig er sikret et fornuftigt niveau selv på de kort. Det er ofte det, vi vil gøre, hvis vi har lad os sige, vi har en webshop, vi havde en for nylig, som både gik igennem på det amerikanske marked og skulle til at sælge derovre. Og de har egentlig altid kørt med det, der hedder blended pricing, som er det, vi normalt kender herhjemme, hvor du egentlig bare får en pris på 1,5 eller 2,9, og så er det ligesom den charge, du har. Men i EC++-model, så vil du få en rate, der måske hedder 0,4%, lad os sige det. Og det er så det, der bliver lagt oven i kostprisen hos den givne indløser. Og hvad er en gennemsnitlig kost på henholdsvis europæiske og, lad os sige, amerikanske transaktioner, som jeg skal lægge 0,4 ovenpå? Jamen altså på danske og europæiske, det vil jo, altså din kostpris vil altid variere afhængig af dit gennemsnitskøb, fordi at du har et processing fee i virkeligheden. Men hvis vi ser bort fra det og bare kigger på de her interchange rates fra Visa Mastercard, så ligger de typisk på europæiske kort, så ligger de på et sted mellem 0,29 op til 0,4, afhængig af om det er debit eller kreditkort. Så kan jeg allerede kumulere, så kan jeg spare mange penge. Fordi hvis jeg ligger mellem 0,29 til 0,4, så lægger jeg 0,4 ovenpå. Yes. Så som jeg hører jer, så skal jeg til slut ligge mellem 0,69 og 0,80-ish. Og der kan jeg sige, at jeg har flere virksomheder, som betaler en del mere end det. Ja, vi undrer os også over, at ikke har været hos os. Altså, der er masser det er da også en fejl. Ja, det er det. Vi må lige lave en eller anden forhandling i porten her bagefter. Aldrig i porten, men vi vil altid gøre vores bedste. Men når det er non-EU-kort, skal det siges, på non-EU, altså amerikanske og asiatiske med videre, der kommer man op på en interchange på de kort. Den er faktisk også lige stedet. Der har faktisk også lige været en dom hos Visa og Mastercard, fordi at de har reguleret priserne ulovligt, mener politikerne. Men den ligger op omkring 1,95%. Så der kan man også hurtigt sammenligne det. Ikke? Altså hvis du kigger på interchange ratesen i Europa, som ligger på mellem 0,29 til 0,4, afhængig af om det er debit eller credit, og så sammenligner det med interchangene i USA og i Asien, som altså er på mellem 1,95 op til 2,5%. Det er jo en kæmpe forskel i de her interchange fees. Og det er også noget med konkurrencesituationen at gøre. Altså Visa og Mastercard har ikke lige så mange issuers, som de sidder og sælger til i USA, som de har i Europa. Og de har heller ikke de her lokale schemes, som vi har i europæiske markeder. Vi har jo dankortet i Danmark. Og selvom der er mange, der er glade for at lidt sige, det er unødvendigt i dag. Altså det er jo meget den historie, man hører. Så har det jo gjort rigtig meget for markedet. Fordi det er på grund af dankortet, at priserne i det danske spektrum er blevet presset så meget på andre kort. Og det er også det, man ser i Italien, hvor de er i gang med at lave et nationalt kort, og Norge for den sags skyld, hvor man har NetAccept-kort. Ja, vi råder i hvert fald altid til at bruge en dankort. Det er en fast pris på 0,32%, og så kan den forhandles, når du får noget mere volumen, og man kan byde lidt i net. Hvilket er lidt unfair, men er sandheden. Så ja, altid en dankort. Du kan altid have flere indløsninger på. Vi har jo det her todelte kort i dag, der består af et Visa dankort, som egentlig er lavet for, at du både kan bruge dit Visa dankort også i udlandet og i Danmark på samme tid. Så det er den ene del, og det er også derfor, det er vigtigt at have fordeling med, at man kan sige, det vi også gør, det er, at vi også volumenforhandler. Så man kan sige, hvis Algorize gik ud og sagde, jamen, vi vil egentlig gerne prøve at se, om vi kan samle så mange kunder som overhovedet muligt, jamen, så vil vi faktisk prøve at se, om vi kan forhandle en helt aftale, der egentlig vil kunne sikre jer en meget lavere pris på sigt. Det kunne set også være relevant. Nu har jeg relativt god håndfuld halvstore e-handelsforretninger efterhånden, som jeg har fået involveret mig i på den ene eller den anden måde. Yes. Jamen, og det er virkelig, virkelig relevant. Men igen, priser, det er vigtigt, men jeg vil gerne understrege, at valget af den rigtige indløser er endnu vigtigere, også gateway for den sags skyld, endnu vigtigere. Konvertering er helt essentiel. Og hvorfor er det det? Nå, det er det jo, altså, hvis vi snakker indløser, lad os sige, der kommer en indløser til Danmark, som ikke har været i lang tid, jamen der er for eksempel acceptance rate, hvor godt tager de imod de her forskellige danske kort, der bliver udstedt af bankerne. Ja. Og hvor godt er de integreret til de forskellige... Hvad betyder det helt lavpraktisk for en webshop? Helt lavpraktisk betyder det, at du kan gå glip af salg, uden du egentlig ved det, på grund af fejl i infrastrukturen. Vi har faktisk et eksempel
Vi havde en kunde, som solgte rigtig godt i Danmark, og så skalerede de ud i hele Norden til Norge og Sverige. Den indløser, de kørte med, var ikke super store i hverken Norge eller Sverige. Så de lå faktisk og bouncede rigtig mange salg, fordi at de havde kort udstedt i Norge og Sverige, som denne her indløser ikke kunne håndtere. Og de får jo bare fejlet salg. Det ligner jo bare, at kunden ikke har penge på. Altså, det tænker du ikke nærmere over. Men ved ligesom at grave ned i det, fandt vi ud af, at det var faktisk ikke, fordi kunderne ikke havde penge. De blev faktisk bare afvist. Og så forlader kunden jo bare din forretning. Ved at skifte til en anden indløser, så reducerede de deres fejlrate i de givne markeder. Jeg mener, i Norge, der var det omkring 12%, mens det var i Sverige, der var det omkring 25%. Altså, det var nogle helt vanvittige bounce rates, de havde. Men det siger bare noget om det her med, at prisen er en ting, men det er også rigtig meget med infrastrukturen, og hvad er det for en udbyder, og hvor godt er det etableret i det marked, du sælger. Altså, det er en jungle, det her. Og lige så glade vi er, og lige så stolte af, hvad vi har gjort forhandlingsmæssigt, så er vi også bare dem, der går ud og indrømmer og siger, at det her det er stadig en ting, vi må tage op, så vi kan gøre markedet transparent. I virkeligheden så handler det om at gøre jer og webshoppen, faktisk virkelig give jer kontrollen, give webshoppen kontrollen, gøre det muligt for dem at se, hvad der er hvad. Og det er det bare ikke i dag. Og hvad er det gennem PayPilot, vi kommer til at kunne se det? Det er det i hvert fald. Det er en 100% gratis platform, som man kan tilgå, og der har vi et freemium-lag, der ligesom skal være med til at automatisere og øge konverteringen, som vi snakker om på et andet tidspunkt, men som er ekstremt relevant på andre parametre for at drive sin webshop fremad. Ja, det kan jo virkelig blive meget ideologisk på en eller anden måde. For os handler det om at komme ud med den her transparens og give adgang til den her data, som du ikke har adgang til i dag. Kunne følge med i de her fejlrater og se, jamen, hvad har jeg fejl på, og i fremtiden også, hvordan kan jeg egentlig løse de her fejl. Så vi har jo de her gratis funktioner, som er helt essentielle med dataindsigten, og faktisk også automatisk bogføring oven på den her digitale bogføringslov, som bliver presset ned over europæiske virksomheder, også lige aktuelt i Danmark siden i sommers. Og så har vi jo så et pluslag, hvis man ligesom vil tage automatiseringen endnu højere. Så det, men sådan helt fundamentalt er platformen gratis og få adgang til. Og hvis man ikke selv kan kigge ned i det, så kommer vi også til at sørge for, at det er en autopilot, der hele tiden snakker til dig og tager sig af de her ting. Både på Winback-siden, der kommer selvfølgelig flere og flere features, så vi kommer også til at informere vores kunder, hvad er det for nogle kunder, vi måske lige skulle til at tage fat i for at vinde salget tilbage. Ikke? Så der er masser på vej, men helt fundamentalt så handler det om transparensen og give kontrollen tilbage til webshopsejeren. For nu, vi kan ikke håndtere det fysiske nu, desværre. Det kommer på sigt. Der kan vi ikke nok info. Så hvis man sidder i dag, man ikke har taget stilling til sin betalingsløsning, så er det første, man skal gøre, det er at enten få en PayPilot Free konto, så man får et totalt overview over, hvordan ser det egentlig ud i dag. Ja. Og så kan man igennem jer i advisor egentlig få professionel hjælp til at få en udviklet rådgivning, der rent faktisk går ind og forhandler på vegne af dig. Ikke bare med, hvor meget du kan spare, men egentlig den rigtige løsning. Lige så snart du lander på PayPal, så forhandler du for dig. Okay. Vi matcher hele tiden op for dig. 365 dage om året. Altid. Hvornår forhandler man sin betalingsløsning? Det sker oftest, når du får nye kunder ind. Nye typer af kunder. Udlandske kunder. Kommer der en japaner lige pludselig. Så skal vi til at kigge ind i japanske løsninger. Sige lidt sig selv. Hvordan kan vi konvertere dem bedst muligt? Øger vi omsætningen? Jamen, så har man ofte mulighed for en endnu bedre pris. Ja, eller begynder ens gennemsnitskøb også at gå opad. Det kan jo også godt være, at du begynder at lave flere bundle sales, og nu er dit gennemsnitskøb ikke 200 kroner, nu er det 800 kroner. Det vil sige, at det er faktisk billigere for indløseren at håndtere dig som kunde. Ikke? Og det er jo alle de der ting, som du ikke har viden omkring som erhvervsdrivende. Altså, du skal fokusere på at drive din forretning. Du skal ikke sidde hver halve år eller hver tredje måned og grave ned i dine betalingsdata, eller prøve at forstå den for den sags skyld. Det vil jeg sige, det tog også et par år rigtigt at komme ind i fasongen der, ikke? Ja. Så ja, det er jo gennemsigtighed og forståelse for det. Og det er jo bare en super vigtig del af din forretning i virkeligheden. Helt essentielt. Lige nu kan du skrive dig op på PayPal, og så tager vi dig igennem og guider. Det er faktisk super nemt. Click and connect. Det tager 2 minutter, og så er du faktisk kørende. Der kan du både connecte din Shopify store, og du kan connecte dit bogføringssystem, ikke? Jo, du connecter faktisk dit shopsystem, din gateway, din indløser, og dit bogføringssystem, hvis du vil have bogføring selvfølgelig. Ikke? Ja. Det er klart. Men det selve bogføringsdelen, vi er jo ikke bogføringseksperter, men vi har valgt at tage ansvar, fordi ingen af udbyderne i virkeligheden gør det. Det er jo en digital bogføringslov, der kommer, der gør, at man skal have automatisk bogføring i sin webshop i dag. Så det er 100% gratis stillet til rådighed.
der gør, at man kan overholde de her nye regler og love. Og grunden til, at vi har gjort det, det er ikke, fordi vi er bogføringseksperter, men fordi at vi har Gabriel, der egentlig er eksperter i at håndtere betalingsdata, der gør, at vi nemt og gnidningsfrit faktisk kan sikre, at det bliver importeret korrekt over. Og så det her, det er jo sådan en fantastisk ting, som når man passer sin forretning og driver sin virksomhed, så det her er jo sådan et af de sådan lidt gåseøjne kedelige emner, som du ikke tænker på i din hverdag. Og det er måske også derfor, der rent faktisk er nogle nemme penge at hente her. Fordi du ikke tænker på det, så har du måske ikke fået forhandlet på det. Og her det er altså noget, hvor du måske kan forhandle, at du flytter, lad os sige, 1% på din totale omkostningsbase. Ja. Og hvis du har en eller anden forretning, som tjener 5% på bunden i dag, så det er flyt 1% i det hele billede. Det ændrer jo fra 5 til 6, hvad vil sige, det er 20% mere indtjening på bunden ved at forløse det her. Når du snakker meget med mig, så er det jo meget vision, men det er også bare det her med at få taget procent af ens webshop, det burde næsten være ulovligt. Så det skal vi selvfølgelig så langt ned som muligt. Det er en super lavt hængende frugt, og altså det er jo, jeg vil sige, da vi startede Advisora, og jeg joinede Emil, og vi tog på den her rejse, der jeg siger, nu vidste vi jo godt fra Nets, at det ikke var det mest sexede i verden. Du ville ikke rigtig tale om det. Jeg tror, vi var heldige, vi ringede ud for Nets, og du var sådan lidt, du ved, er der et eller andet galt med mit NemID, som det hed dengang, hvor du virkelig fik lov til at tale med dem. Men der er jo vitterligt ikke særlig mange mennesker, der for det første ved, hvad de betaler, eller for det andet ved, hvilke muligheder de har i markedet. Og jeg tror også, at det er lidt der, hvor FlatPay virkelig har ramt den. Og apropos, nu bragte du dem op tidligere, og hele den vækst, de har haft, som jo har været vildt imponerende i Danmark, også i udlandet for den sags skyld, at du formår at gøre det pur simpelt og let at forstå. Og når der er en branche, hvor der er så mange gebyrer og flere siders vilkår, og det ene og det andet og det tredje, så bliver det bare nemt for den erhvervsdrivende. Ikke? I vores første år, hvor vi forhandlede for 1800 virksomheder, der var det 9 ud af 10, der ikke anede, hvad de betalte. 90%, de vidste ikke, hvad de betalte. Og det for os sagde alt, og det var egentlig også grunden til, at vi begyndte at udvikle PayPal. Og i gennemsnit, der sparer de 40%, men de får sikre samtidig, at de får de features, der er behov for, den infrastruktur, det kræver. Altså, step number 1 for os er altid at sikre den bedst mulige betalingsløsning. Altid. Det handler om at servicere sine kunder på bedst mulig vis. Er der, og det må jeg jo endelig sige, hvis I ikke kan sige det, men er der i Danmark for eksempel, hvis man kun er i Danmark, er der så en løsning, I siger, det er dem, der generelt er det bedste? Ja, der er i hvert fald nogen, der er bedre end andre, lad mig sige det sådan. Og det er jo i hvert fald noget, vi vil tage op. Og det er også individuelt, for hvad for nogle typer kunder man har igen, og hvad der er behov for. Jeg vil sige, det er jo meget segmentbaseret. Fordi det er jo klart, at du en meget lille webshop, så er der jo selvfølgelig nogle udbydere, der har nogle pakker, rent pricingmæssigt, som giver mening og som fitter dig. Men jeg vil sige, det er ikke sådan en, der er one fits all. Det er meget individuelt. Også i forhold til, at nogle af de tendenser, vi ser rigtig meget nu i forbrugermarkedet, det er jo også, at det ikke bare længere er et spørgsmål om kortbetalinger. Det er jo også et spørgsmål om de her ekstra services, Apple Pay, Google Pay, Mobile Pay, wallet-betalinger, men også buy now, pay later, afhængig af, hvad for nogle varer du sælger. Ikke? Så det er jo et spørgsmål om, hvem er dine kunder, hvad for nogle varer sælger du, hvad for nogle vilkår har du på de varer, du sælger, og alle de her ting. Så det er i virkeligheden hele spektrummet, der danner rammerne for, hvad er det for en løsning, der er mest ideel. Fordi når vi snakker performance af en betalingsløsning, og ikke bare kigger på besparelse, som er det, man nok er vant til, så er der bare mange flere aspekter i spil. Og det er også lidt den nål, vi gerne vil flytte. Ja, så kommer der flere løsninger. Altså, der er helt så nye løsninger. Ja. MobilePay er lige kommet ud med deres nye betalingsløsning. Det er så spændende noget. Okay. Rigtig spændende. Og det altså, vi vil gerne udtale os om alt. Vi vil helst have data på det først. Og det er det, PayPal skal være med til. Ja. Det er cool, guys. Jeg tænker, jeg hugger nogle af mine virksomheder op med jer. Fedt. Og så må vi se. Jeg håber, der er penge at spare. Vi gør alt, hvad vi kan. Det lover vi. Fedt. Er der noget, man skal, hvis man sidder derude, man lige skal have med her som det sidste, fordi der har været rigtig meget information. Jeg har siddet bare og nikket og lyttet, fordi at det er faktisk sådan, hver gang jeg taler med jer, der er altid et eller andet wow, hvordan der er altid noget ny læring og noget ny viden og rigtig skarpe ting at hente. Ja. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at altså, jeg har sagt, nævnt jer for flere af vores kunder og sagt, jamen altså, tag fat i dem, få et uvildigt tjek, det kan ikke skade. Og lige så snart at PayPilot er fuldt launchet, hvilket det er hvornår?
Jeg kommer ikke med en altså, i dag kan du godt komme på PayPal. Vi har masser af egne kunder på PayPal. Ja. Vi har lidt over 700 brugere på PayPal i dag. Kører glimrende. Og det, hvis men man vi har ikke fuldt åbnet det endnu, fordi vi har ikke tur og give den fuld gas, lad mig sige sådan. Så hvis du har en WooCommerce-forretning eller en Shopify-forretning, så kan du få adgang. Så er det selvfølgelig afhængigt af, hvad for nogle betalingsudbydere du har. Vi dækker lige nu et spektrum, der hedder altså cirka 80% af alle, der bruger Shopify, de vil kunne komme på PayPal i forhold til de betalingsudbydere, der understøtter der. Ja. Så det vil være det mindste problem. Men jeg vil sige, at når man går ind i et nyt år, så er det altid en god idé at kigge sine dele af forretningen igennem. Og jeg vil sige, med det 2024, vi har haft på betalingsmarkedet, med flere repricings, udbydere, der er merged, nye gebyrer, der er blevet introduceret, den nye bogføringslov, så vil jeg sige, at det er endnu mere relevant, end hvad det har været de andre år, at kigge på sin løsning. Okay, så der er penge at hente lige nu? Mange penge og jo flere vi er på, jo stærkere bliver vi. Okay. Så er det sagt. Fedt. Skide godt, drenge. Jeg håber, I kunne bruge det. Tak for ellers må vi lave en episode 2. Det var i hvert fald en fornøjelse at komme. Der er masser mere at dykke ned i. Det var skide godt. Fedt. Det var en glæde. Og man kan hoppe ind på Advisora, det er ADVISOA, eller PayPilot, PAY, Pilot. hvis man vil komme i gang med det her. Helt sikkert. Og få forhandlet sin betalingsløsning og blive klogere på det hele. Bestemt. Klasse. Tak fordi I kom. Tusind tak, fordi du var med. Tusind tak. Mange tak.